I dag skal vi snakke lidt om bevægelse. Som I jo nok godt ved, så er alle børn glade for at blive bevæget eller at bevæge sig. De sparker med benene og armene, og de kan godt lide at blive vugget og hoppet og så videre. Jo større de bliver, jo mere vildt, kan man sige. Man skal selvfølgelig passe på, at man ikke ryster dem for meget, især når de er små. Men hvorfor er det her en ting, som kan berolige barnet? Det her med at vugge, det gør, at det er en konstant bevægelse, det er frem og tilbage, det er det samme hele tiden. En gentagelse, som gør, at de simpelthen bliver lullet ind i sådan en rytme. Vi har jo, lige fra vi er inde i maven, utrolig mange rytmer. Vi har hjertets rytme, der man kan høre, babyen kan høre. Rytme, når man går, når moren går og bevæger sig og gør ting. Det er det samme, når babyen er født, og man bærer den og går rundt med den. Det er jo det, der gør, at den falder til ro for det meste. Fysisk kontakt og en konstant bevægelse. Så vugning er utrolig effektivt, som I nok har oplevet mange gange, hvis I har et barn. Det, som det gør, det er at stimulere vestibulærsansen, som er den sans, som gør, at man ved, hvor man er henne i rummet, og som afgrænser ens krop, så man kan være mere tryg. Det kan I gøre ved at holde armene rundt om barnet og vugge imens. Så det er en utrolig vigtig del af det hele. Og man kan putte musik på også. Det ser vi på.